til min interview. Mange tak. Jeg er begejstret over det. Hvad fik dig til at begynde den handling? Jeg arvede noget porcelæn fra min farmor, og jeg havde slet ikke brug for det hele, så jeg vidste ikke nok, hvad jeg skulle gøre med det. Og så tænkte jeg nok, hvis jeg købte lidt mere porcelæn, sådan antik porcelæn, så kunne jeg måske åbne en butik, og det har jeg gjort. Hvor længe har du haft din butik? Jeg åbnede i oktober 2004, så det er 1,5 år. Ja. Hvad synes du bedst om din forretning? Jeg møder mange søde gamle damer. Jeg får ikke ret mange kunder, men dem som kommer, de er rigtig søde, og de er interesserede i antiklier som mig. Og så står vi og snakker, og det er rigtig dejligt at møde folk, som er interesserede i antiklier som mig. Ja. Hvad er det dyreste porcelæn, du har solgt? En enkelt stykke, så må det ikke være mere end sådan 7.000 kroner måske, men jeg har solgt et spisestel til 150.000 kroner. Har du nogensinde haft problemer med kunderne? Ja, desværre har det sket, men det er slet ikke ofte. En gang så var det en dame, som bestilte nogle tallerkener fra Danmark, og jeg var lidt dov. Jeg bad hende ikke om at betale halvdelen. Det gør jeg nu. Men når de tallerkener kom, så ville hun ikke have den mere, og så har jeg dem altid i min butik for de der rigtig sådan specielle tallerkener, som ingen anden vil have. Hvorfor har du den porcelæn? Jeg får det fra mange steder. For det meste så køber jeg på eBay, og når jeg går til udlandet, så går jeg på lappemarkedet, og jeg kigger i butikker. Men så også ringer folk, og de vil gerne sælge noget. Det er for det meste folk, som vil flytte fra et stort hus til et mindre, og de har ikke plads til det hele. Og så nogensinde nogen, som har arbejdet noget også. Og så kigger jeg på det, og hvis det interesserer mig, så køber jeg. Ja. Hvad har du behov for at begynde? Hvad har jeg behov for at begynde? Ja, jeg har behov til plads, og det har jeg i min kælder. Jeg har indrettet en lille butik her. Det var bare en del af huset før. Og så måtte jeg fælde ud nogle papirer hos skatten, og så har jeg behøvet til lidt mere porcelæn. Så jeg har købt mere porcelæn til sådan 2 millioner kroner, eller sådan noget. Så har jeg behøvet til en smule mere penge, for det jeg skulle sætte annoncer i avisen og sådan noget. Så det var lidt penge og lidt plads. Tjener du nok? Desværre gør jeg det ikke. Nej, jeg har kun åbent om lørdagen nu, og fordi jeg ikke er i midten af byen, så kommer det ikke ret mange forbi. Desværre, så kommer ikke mange nok i min butik. Jeg ville ønske, at jeg tjenede nok. Men det er lige mere som en hobby nu. Men hvis der er nogen, som ser det og vil gerne komme i min butik, så velbekomme. Alle er velkomne. Mange tak. Ja, selv tak. Lollipop, lollipop, oh la la la.